Jamen altså lige en lille tilføjelse her, fordi altså, det kom jo måske lidt til at lyde, som om jeg egentlig ikke selv syntes, mit bud på en forløsning var særlig forløsende. Men altså, det handler jo også i høj grad om det der med tankespindet, ikke? Det er jo det der med det, du finder på, er kun et tankespind. Og hvor man kommer jo til at se, altså i den grad, siger man, at Paul jo i den grad kan vikle sig ind i tankespind. De, der har læst bogen, vil vide alt om det. Og man kommer også til at se det her på forskellige måder i løbet af den her fremstilling af historien. Og der er jo altså et eller andet med tankespind, at der kan man altså komme til at konstruere en verden, så der simpelthen altså nærmest står to virkeligheder over for hinanden. Jeg er ikke helt sikker på, hvor det egentlig er, jeg bruger det eksempel. Jeg tror, det er i det opslag, der hedder angst og seksualitet, altså hvor jeg bruger det som et eksempel på en af de ytringsformer, angsten kan have, og noget af det, den kan gøre, hvor man netop, altså vi en hel masse ting op i hovedet, at man faktisk får konstrueret, så der står to virkeligheder over for hinanden, og hvor jeg så kommer med det der eksempel med en eller anden, der går til lægen, er meget bange for at være alvorligt syg, ikke? Og ligesom har skruet sig op til at skulle have at vide, at han har 3 måneder tilbage at leve i, og så får han at vide, at han er sund og rask, og så tænker jeg, det kan ikke passe. Fordi altså, han har ligesom allerede konstrueret en virkelighed op i sit hoved, og overbevist sig selv om det, og sagt, jamen jeg har 3 måneder tilbage at leve i, nu skal jeg bare hen og have det bekræftet alene, ikke? Og så får han pludselig at vide, at han er sund og rask, ikke? Og det kan simpelthen ikke passe, altså det. Den læge vil bare ikke fortælle ham sandheden, og tror ikke, han kan tåle at høre sandheden, og så videre. Og så er jeg skånsom. Og jeg mener, i sådan nogle tilfælde, altså, der har man jo simpelthen altså lavet en konstruktion op i sit hoved, hvor der kommer til at stå to virkeligheder over for hinanden, og hvor jeg så også kommer ind på at snakke om det der med, at man er mest tilbøjelig til at tro på den, man har konstrueret op i sit hoved. Fordi altså, han har jo sådan set allerede konstrueret et svar, før han går til lægen. Og det er sådan, det er det, han er overbevist om. Og så kan det ikke være anderledes, når han er overbevist om det. Men hvor pointen jo et eller andet sted er, at det her, som nødvendigvis må være rigtigt, jamen det er jo bare noget, han har gået og tænkt og fundet på. Det er bare tanker. Det er ikke andet end tanker. Og jeg er ikke andet. Og altså, sådan et eksempel bør man jo nok også have med i betragtning. Og det vil jeg jo godt appellere til fortolkningen om at tage hensyn til det. Inden man bliver alt for afvisende over for, at der overhovedet skulle være noget forløsende i den forløsning. Fordi at alt det, man går og er bange for, at det faktisk kun er tanker. Og at tanker ikke er virkelighed. Og at derfor, at bare fordi man får en tanke, så behøver det altså ikke nødvendigvis at være sådan. Altså, det er der da noget forløsende i. Altså, det vil jeg bare lige nævne, fordi det synes jeg er et godt eksempel. At tankespindet kan faktisk konstruere verdener og virkeligheder. Og hvor man så tror, at det er ligesom den verden og den virkelighed, der har gyldighed. Og hvis noget andet modsiger det, så må det være løgn. Og det kan ikke passe. Og så lige at få gjort klart, jamen, tanker er kun tanker, og bare fordi man har tænkt noget, så behøver det altså ikke nødvendigvis at være sådan. Det er der altså noget forløsende i. Så ja, altså det, der vil jeg appellere til fortolkningen. Altså jeg har jo ikke lagt skjul på, en del af
hele det her med at lægge hele processen offentligt ud, så man trin for trin kan følge, hvad der foregår, og hvilke tanker jeg gør mig omkring det. Det er jo også i håb om at blive forstået ret denne her gang. Så jeg vil appellere til fortolkningen om lige at huske på det her, og så jo altså henvise til det opslag, der hedder angst og seksualitet, for jeg mener, det er der, det står. Jeg skal lige have kigget efter. Hvis det så er et andet opslag, jeg har brugt det eksempel, så vil jeg jo, skal jeg nok korrigere og sige, okay, det er så ikke der, det står, det er der, det står, men under alle omstændigheder, så kan det være meget godt at se på det opslag lidt, fordi der kommer ind, fordi jeg i hvert fald på en eller anden måde kommer ind på angsten der, ikke? Altså, det er jo sådan set det, det handler om. Og også handler om alle de ting, man kan konstruere op i hovedet, så det har jeg i hvert fald skrevet om der. Om så lige det der eksempel med ham der, der går til lægen, overbeviser om, at han er dødsyg, men så altså faktisk ikke er det, men er sund og rask. Om det er lige der, jeg har brugt det eksempel, det kan jeg ikke huske lige nu, men det mener jeg, det er. Og som sagt, hvis det viser sig at være forkert, så skal jeg selvfølgelig nok lige lade der falde en bemærkning om det, hvor jeg lige får korrigeret det. Men det tror jeg nu nok, det er der, det står. Nu har jeg så lige været inde og kigge og kontrollere, og nej, det er faktisk ikke der, det står. Det er i det opslag, der hedder tvivl. Altså det, der bare hedder tvivl, der er et andet et, der hedder metatvivl, men det, der bare hedder tvivl, det er der, det står. Det er eksempel, at det kunne sagtens have stået i det andet opslag, det ville sådan set have passet perfekt ind. Men det gør det ikke, det er faktisk under det, der hedder tvivl, det står. Men det, altså det er sådan set ligegyldigt, hvor det er, jeg har brugt det eksempel, fordi altså det er i hvert fald noget, der illustrerer det ikke. Men altså okay, hvis man har lyst til at kigge nærmere på det og lige sætte sig nærmere, lidt nærmere ind i hele den teori og det begrebsapparat, så er det altså der, man kan finde det. Så er det det opslag, der hedder tvivl, man skal kigge på. Men jeg vil bestemt også opfordre til at kigge på det, der hedder angst og seksualitet. Altså de er jo meget nær knyttet i virkeligheden, de to opslag. Så er der også det, der hedder det modsatte ønske, som jo også ligesom hører med ind under hele den der, hele det kompleks, altså det, ja, så sådan er det. Men altså det specifikke eksempel, jeg kommer af med mange andre eksempler i forskellige af mine opslag, ikke fordi jeg har sparet på eksemplerne, men altså det specifikke eksempel der med, ham der, der har altså overbevist om, at han står med det ene ben i graven, og så kommer til det ene for at vide, at han er sund og rest. Det er i den, der hedder tvivl, jeg har brugt det. Så det kan man jo kigge på. Og så som sagt, angst og seksualitet, det modsatte ønske. Ja, der var en mere, jeg tænkte på, som måske også kunne være god i den sammenhæng. Hvad var det for en, jeg tænkte på? Nå, det kan jeg ikke huske lige nu, men altså, der er, altså men man kan jo sige, altså hele den række af opslag, de altså griber jo meget ind i hinanden, og er jo altså meget ligesom, hvad skal man sige, det samme fænomen sådan belyst fra forskellige sider, ikke? Så altså der er jo sådan set noget at hente i det hele, altså hvor man ligesom hele tiden kan få det perspektiveret og belyst fra forskellige sider i de forskellige opslag. Også for eksempel det, der hedder det modsatte ønske, og så er der det, der hedder udpegningen. Ja, men at, som sagt, altså det er jo alle sammen på en eller anden måde, så ja, altså griber de jo alle sammen ind i hinanden, og har på en eller anden måde en forbindelse, så altså selvfølgelig er der noget at hente med dem alle sammen,
Men altså, det er klart fra, når man går lidt ned sådan i underting og enkelte spørgsmål inden for emnet, så er det klart, så er der nogen af rubrikkerne, der sådan er mere oplagte og relevante end andre. Men altså, men man kan jo prøve at kigge på det. Og som sagt, ja, jeg appellerer til tolkningen. Jeg har vist ikke lagt skjul på, at det her er et definitivt sidste desperat forsøg på at blive forstået. Og nu synes jeg ligesom, jeg har gjort så mange ting og prøvet på så mange måder. Men bortset fra det, så kom jeg jo egentlig fra noget helt andet, nemlig nemlig det der med at forsøge at skabe overblik over det her projekt, jeg arbejder på. Og som sagt, jamen, det ser jeg helt klart som næste punkt og næste opgave, fordi jeg tror ikke rigtigt, jeg kan komme videre med det, før jeg lige har fuldstændig klart overblik over, hvad jeg har af materiale, og hvad jeg mangler af materiale. For der er selvfølgelig også nogle ting, hvor jeg tænker, okay, det der bliver der nødt til at være et nummer om, og det er ikke på nogen måde skrevet eller bare skitseret, men det bliver der simpelthen nødt til at være et nummer om, for ellers kommer tingene ikke til at hænge sammen. Så det er sådan set både, hvad jeg har, og hvad jeg ikke har, jeg skal have overblik over. Så er det.